faktisk så er der HIV-virus i spyt. Men hvis det skulle kunne smitte den vej med, at man skulle blive smittet ved at tungekys for eksempel, så skulle man altså sluge 10 liter spyt. Så det kan I godt høre, det er ret urealistisk. HIV smitter heldigvis ikke lige så let, som for eksempel klamydia gør. Det smitter helt vildt let, og det gør HIV heldigvis ikke. På den anden side kan man sige, at det er en meget mere alvorlig sygdom, fordi at den har dødelig udgang. Så derfor så må man bare sige på med kondomet, så man er beskyttet mod HIV. Man snakker om, at nogle mennesker har en øget risiko for at få HIV. Det kan for eksempel være stiknarkomaner, fordi at de bruger måske hinandens beskidte sprøjter. Og når så de sprøjter det her ulækre narkotika ind i armene, så kan det simpelthen, hvis der er en anden narkoman, som har brugt sprøjten før og har haft HIV-virus i sit blod, så kan det blive overført på den måde. Så det er jo ikke særlig smart. Man har også en øget risiko for at blive smittet med HIV, hvis man for eksempel har sex med folk fra lande, hvor der er epidemier. Det kan for eksempel være lande som Asien, Afrika, nogle dele af Østeuropa og store dele af Rusland. Så det skal man altså være opmærksom på, specielt hvis det her er en prostitueret, man har sex med. Fordi en prostitueret har jo selvfølgelig sex med flere forskellige parter, og det vil jo så også sige, at man, når man har det, så er man jo også større risiko rent statistisk for at få HIV. Man siger også, at homoseksuelle mænd er i det, der kalder en farezone for at blive smittet med HIV. Det er der flere grunde til. For det første er det måske, fordi det er lidt mere almindeligt i nogle homoseksuelle miljøer at have sex med mange skiftende partnere. Og som jeg sagde før, så øger det selvfølgelig risikoen for, at man bliver smittet med en sygdom. For det andet er det fordi, at mange homoseksuelle mænd har analsex. Det er også mange heteroseksuelle, der er begyndt at få, fordi det er blevet mere og mere trendy, og derfor så er det også blevet mere og mere udbredt med HIV. Grunden til, at HIV smitter lettere ved analsex, det er simpelthen fordi, at endetarmen jo ikke er lavet til, at der skal noget op i den, i hvert fald ikke den vej op. Og derfor så kommer der altså lettere små rifter og sår om i endetarmen, og når man får det, jamen så kan den her sæd blive blandet med blod, og på den måde så kan man altså overføre virusen. Og nu til det spørgsmål, som jeg får af aller fleste unge, når jeg er ude at undervise. Jamen, hvordan ved jeg så, om jeg nu har HIV? Fordi det kan jo godt være, at jeg er kommet til at have sex en enkelt gang eller to med nogen, og ikke har brugt kondom. Har jeg så HIV? Der vil jeg sige, at det, der er rigtig led ved HIV-virus, det er, at den kan være rigtig svær at opdage. Fordi at de fleste, de får... Det er faktisk kun, de får ikke særlig mange symptomer det her. Det er faktisk kun halvdelen, som efter en 14-dages tid, efter man er blevet smittet, vil opleve, at man får fuldstændig normale influenza-symptomer. Og det kan jo fx være med feber, ondt i halsen, eller hede, lymfekirtler, ondt i maven osv. osv. Og det kan jo, man kan jo ikke rende til lægen hver gang, man har influenza, fordi man tror, at det er HIV. Men hvis man nu går og er nervøs for, om man måske er blevet smittet med HIV, og specielt hvis man er inden for den risikogruppe, som jeg nævnte før, så kan det da være en rigtig god idé at gå op til sin læge og blive testet for HIV. Hvis man ikke har lyst til at gå til sin læge, så kan man jo også gå op på det, der hedder Bispebjergs Venereklinik. Der kan man også gratis anonymt blive testet. Det lægen gør, eller man kan få foretaget op på Bispebjerg, det er, at man får foretaget en blodprøve. Og der tester man simpelthen for antistoffer mod HIV, fordi at når kroppen får den her virusinfektion ind i sig, så vil kroppens immunforsvar forsøge at bekæmpe den, og så vil den prøve at danne antistoffer mod HIV. Og det er simpelthen det, man måler ved en HIV-test. De her antistoffer mod HIV, de kan måles 4-12 uger efter, at man er blevet smittet. Så man skal lige vente et lille stykke tid, så det nytter ikke noget, hvis jeg lige har haft sex med en, og så støtter op til lægen for at blive testet. Det kan selvfølgelig være lidt angstprovokerende for mange at skulle gå op og blive testet for HIV hos lægen. Men man kan sige, at altså, det er jo meget bedre at leve med visheden om, hvorvidt man har det eller ej. Ikke mindst fordi, at nu tidligere man rent faktisk opdager sygdommen, nu bedre kan man gøre for at afhjælpe den. Man kan ikke kurere den, men i Danmark der er vi så heldige, at man kan få noget medicin, som gør, at man kan leve noget længere, end man ellers ville have kunnet. Hvor længe, det kan være meget, meget forskelligt fra person til person, og hvornår man opdager den her sygdom. Det er jo selvfølgelig heller ikke et liv, som bare er helt normalt, fordi at man kan sige, at man får det rigtig dårligt, eller mange får det rigtig dårligt af den her medicin. Nogle kan simpelthen ikke tåle den og må stoppe igen, men de fleste får i hvert fald rigtig alvorlige gener. Og man kan også sige, at det er jo ikke særlig fedt at leve et liv med visheden om, at man måske har
en meget kort periode, en kortere periode i hvert fald, end andre mennesker at leve i. Plus at hele den her angst omkring HIV kan være meget voldsom. Det er også derfor, at jeg synes, det er rigtig vigtigt at få udtrykt det her med, at HIV altså ikke bare lige smitter sådan simsalabim, ved at man giver kram eller knus osv. osv. Der findes faktisk mennesker, som lever i et forhold med en, der er HIV-smittet, og en, som ikke er HIV-smittet, som altså har et nogenlunde normalt liv, også et sexliv. Og det er simpelthen fordi, at altså, hvis bare man bliver god til at bruge kondom, og man bruger det konsekvent hver gang, og man ved, hvordan man skal gøre, så det ikke går i stykker, jamen så er det altså rigtig, rigtig sikkert at have sex. Så det er jo ret glædeligt, kan man sige. Så nej, jeg mener ikke, at HIV er noget, man skal frygte, så længe man bruger hovedet. Så længe man tænker sig om og husker at bruge kondom og tage de her forholdsregler, så er der ikke noget at frygte. Gå op til lægen og blive tjekket, hvis du er bange for, om du er smittet. Lad være at tage nogle chancer, det er da for dumt. Så pas på jer selv og hinanden og nyd nu at have sex. Det er ikke noget, man skal blive syg af. Det er noget, der skal være rart og dejligt. Ha' det nu godt, og pas på jer selv, så vi ses. Hej!